Halløj alle sammen, og velkommen til min lille video her, som der fortæller, at jeg er rundet 100 subs, så der kom en ostemand med ind. Du sad altså midt i en optagelse, Fesser. Nå, fedt. Mands bag. Og ja, jeg vil bare lige fortælle, hvorfor der bare er kommet de samme videoer ud. Og Ost, du skal bare skrue ned for det headset. Bare gå hjem og dø. Yes. Det er simpelthen på grund af, at jeg ikke har haft lysten til at spille Survival Minecraft. De jeg simpelthen synes, at det ikke er, det er simpelthen for kedeligt. Alt for kedeligt for mig. Jeg er nødt til at spille sammen med nogen, og så kommer jeg til at kede mig alt for meget. Kom her, din møjson. Gå hjem og sut. Jeg sagde ikke. Ja. Så derfor er der ikke kommet noget singleplayer ud i rigtig lang tid. Fordi jeg simpelthen går død i sådan noget. Men i hvert fald, jeg håber, at jeg snart begynder at tage initiativ til at lægge noget andet op. Så ja, det var så hele historien. Og så er vi videre til Survival Games. Hvad så, Ost? Hej. Og i dag har jeg ostemanden med, den frækkeste ost i hele verden. Osten. Og i hele Mælkevejen og ja, alting. Hele dildoen og ding ding. Og ring. Der er Kalle inde i lobbyen, hej Kalle. Nå, ja. Kalle Maus. Ja. Vil du? Jeg er lige begyndt. Nå. Næsten. Hvad var det egentlig, du skulle? Jamen, ja. Jeg skulle en masse ting. Lige ud og hjælpe din mor med at presse. Ja, alt muligt. Eller også skulle jeg presse, hvis du forstår, hvad jeg mener. Nej, okay. Vi lader den også bare være der. Jesus. Det er godt med dig, du. Hvilket map er det? Egypt. Fuck, der er kun 4 players tilbage. Så vinder du. Ja, og jeg har 2 heste. Lol. Trolololololo. Trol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 
de sæt. Fucking så, men ja, det var så inde på det her. Så vi ses.